Søren Pedersen, er I at betegne som oprykningskandidater? Jeg tror, at folk skal regne med, at vi vil blande os i hvert fald. Det er også vores egen målsætning, at vi vil gå efter oprykningen. Så en af oprykningskandidaterne kan vi godt sige, men om vi er en af favoritterne, det ved jeg ikke lige, om vi skal pege på os selv og sige. Der er nogen, der har lidt større muskler at spille med, end vi har. Så. Men en af kandidaterne, det vil jeg sige, ja. Der er mange, der peger på Middelfart og Kolding, og egentlig også som en af I outsider. Altså, hvor ser du jer hen der? Jamen, jeg ser os nok også lidt i den der outsider-rolle, men der er en mulighed for, at vi kan gøre det. Vi skal ud og tro på vores koncept, og vi skal ud og gøre de ting, vi er gode til, og så får vi også skrabet rigtig mange point sammen i det her forår, det er jeg ret sikker på. Ligesom vi gjorde sidste forår, hvor vi også hvor vi gjorde det rigtig godt og endte som nummer 3 i hele anden division. Så jeg tror da på, at vi er en af kandidaterne, men ja, der er nogen, der er lidt større favoritter, end vi er. Sidder du med en drøm om, at det kunne være ret sjovt, hvis I skulle gå hen og rykke op? Ja, det gør jeg. Der ville jeg nok lyve, hvis jeg sagde, at det ikke ville være sjovt. Hvorfor sidder du med den drøm? Jamen, man vil gerne op og spille på så højt niveau som overhovedet muligt. Vi er en ung trup, der gerne vil udvikle os. Og det første division, det er et skridt på den vej. Så det vil vi da super gerne. Og vi går 100% efter det. Hvordan forholder du dig til, at I så at sige lever under radaren, og ja, der måske ikke er så mange, der peger på jer? Det har jeg det egentlig fint med. Det tror jeg, det er sådan lidt en god nordjysk ting, at der ikke er så mange blikke, der er rettet mod os. Det gør, at vi måske ikke, vi føler ikke det der pres der, som der er ved nogle af de der oprykningsfavoritter. Og vi kan måske spille lidt mere frit, end nogle andre af de store hold kan.